Så vi sidder i en god gruppe der, og vi sidder lige ved bordet, hvor du kan kigge ud på floor. Og jeg kigger bare ud på floor, fordi jeg ved ikke rigtig, hvor fanden skal jeg kigge hen. Han er med target. Jeg kigger lige og scanner lige, du ved. Og så sidder der sådan nogle piger på den anden side, ved sådan et bord, der er direkte ude ved floor. Og jeg sidder bare sådan og viber lidt med, og jeg får øjenkontakt med de her piger her. Og jeg synes jo bare, det er lidt sjovt. Jeg laver den klassiske, det er åbenbart blevet min ting nu. Jeg laver lige den der sådan, du ved, gejler dem lige op en gang. Du ved, hænderne bag ørerne. Laver Maguire'en til dem. Skal lige have dem på. Det er simpelthen takker dig, ikke? Ja. Så tyser du på dem af. Så jeg lader dem på lige Mourinho der. Og gejle dem op, ikke? Og de var bare fucking på. De sidder bare og synger med. Og de sidder sådan og giver håndtegn tilbage og sådan noget der. Så tænker jeg, okay. Ja, den er. Den var en af dem. Man kan tolle det, som man vil. Fucking wanker. Fuck, jeg elsker dig, mand. Jeg kan bare lige med damerne, altså. Så crosser venner så bare, jeg tror, de kan lide mig. Jeg kommer endnu, drenge. Men det er sjovt, fordi de kommer så faktisk hen. Fordi jeg kigger væk igen. Jeg er sådan lidt, det var lige hyggeligt. Vi havde lige et lille moment. Så sker der ikke mere. Lige pludselig, så kommer de bare sådan gående hen, og så sætter de bare ned. Og så er jeg sådan lidt, altså de hilser lige, og jeg siger sådan, ikke for noget, kender jeg jer? Nej, vi synes bare, I så hyggelige ud. Og problemet er det her, at respekt til dem, og de var meget hyggelige og sådan noget der, men jeg var ikke rigtig interesseret i, at der skulle komme nogen hen til vores spor, fordi jeg var ikke interesseret i at snakke med nogen, jeg sad og vibede med mine venner. Så, den vibe kan jeg godt så de kommer sådan hen, og jeg sådan lidt... Hvor mange var de egentlig? 4 os? Ja, de var i hvert fald to, der kom hen først, og så havde de en veninde med os. Og så kom der nogen, og kom nogen, der kom og kiggede og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor stor gruppen egentlig var, men de kommer bare hen og sætter sig op. Jeg sådan lidt, jamen... Jeg har ikke nogen interesse i, de er her, så jeg ved ikke, om de tænkte, at vi var på, men jeg siger ikke et ord til dem. Men der tog jeg jo ind for holdet. Så kommer JK jo lige hen. Så er der lige ind, og jeg tænker jo også, okay, altså jeg jo... Jeg tog altså også de andre med, jeg efterlod ikke bare Andreas og Christian. Nej, I kommer alle sammen hen. Og du sidder med hende, den ene. Jeg ved ikke, hvad fanden I laver. I sidder og trummer. Nej, jeg snakker med først med... Der sidder en pige eller sådan noget, som jeg snakker meget med til at starte med. Og jeg ved ikke, hvorfor... Lige så snart hende den anden sætter sig, så begynder du bare at snakke med hende i stedet. Ja, det var fucking mærkeligt. Du var lidt all over the place der. Ja, det var ikke godt.